Hej minikonfirmander, og velkommen tilbage. Hej igen. Vi har vores lommelygter, vores nysgerrighed og vores gode humør parat. Så lad os straks finde ud af, hvad der er gemt, hvor det er gemt, og hvilken bibelhistorie det gemmer på. I dag står vi her ved Ølby Kirke, og i vores hemmelige brev står der: Jeg er rar at modtage, både til jul, fødselsdag, ja, på alle dage. Og så rimer jeg på have. Jeg gemmer mig et sted med vand, hvor vandet rammer hovedet på baby eller mand. Har I gættet, hvad den hemmelige ting er? Og hvor den er gemt? Ellers kom, lad os gå ind og finde ud af det. Kom. Kom, lad os gå ind og finde nogle bogstaver. Det er den her vej. Kom. Oh, jeg kan allerede se et. F. Og det er nummer 5. Nummer 5. Og her er allerede et til. Det er et T og har nummer 8. Nå, nummer 8? Ja. Hop, herovre. Det er et O. Et O, og det har nummer 6. Hop, her er et. Nej, det er det første bogstav. Det er D. Altså, det er da aldrig det første bogstav. Det er det her. Nå. Det er et N, og det er nummer 7. Spændende. Ja. Åh, herovre. Nej, der er mange i det her ord. Det er B, og det har nummer 3. Har du gættet, hvad det er? Ja, fuldstændig. Helt og lige. Åh, der er et helt herovre. Det er et E, og det har nummer 4. Nu må vi da snart være færdige. Ja. Det har nummer 2. Hvis nu jeg lyser, så kan du lægge dem i dag. Ja. Lad os gøre det så. Ja. Så lyser jeg ned. Så prøver jeg at finde nummer 1. De var det. D. D. Og så Ø. Så nummer 3. B. Hvor er nummer 4? Det var her. Det var et E. Dybe. Dybe. Men der er flere bogstaver. Nej, ja, det er mærkeligt. En F, som nummer 5. O. Dybefo. Dybefo. Nej, nu må være med. Nej, har du flere bogstaver end Nissa? Ja. Så har jeg N. Dybefo. Dybefo, er det ligesom telefon? Nej, det tror jeg ikke. Ja. Og det sidste. Dybefo. Det er et mærkeligt ord. Ja, men jeg tror, jeg ved, hvor det er. Så kom, det er herovre. Lad os godt kigge. Det er herhenne, Hanne. Her. Kom. Hey. Lige her. Det er døbefonden. Og der er en gave i. En gave og en døbefond. Altså, det må handle om barnedåb. Men så vidt jeg kan huske, så er der ikke nogen historie i Bibelen om barnedåb. Nej, men der er en anden historie. Om Jesu dåb. Tror det er den, vi skal have? Ja, lad os høre. Ja, lad os sætte os ned. Så fortæller jeg den. Tænder lige. Ja, tænd lyset. Sådan. Nå, nu skal du høre. Og I skal høre. Fordi dengang Jesus han blev døbt, så var han voksen. Det var meget mærkeligt. Men det var sådan, at Jesus' fætter Johannes, han gik ud i Jordanfloden og døbte folk. Og en dag, der gik Jesus ud til ham. Og da Johannes så ham, så sagde han: Hvad laver du her? Du er meget mere værd end mig. Altså, det kan ikke passe, jeg skal døbe dig. Men Jesus sagde til ham: Nu skal vi bare gøre, som Gud har bestemt det. Og så gik Jesus og Johannes ud i floden. Og Johannes han døbte Jesus helt ned under vandet. Og da Jesus kom op igen, så var det som om himlen åbnede sig, og der var en due, og man kunne høre Guds stemme sige: Det her er min elskede søn. Og så var Jesus faktisk døbt. Hvor gammel var Jesus så, da han blev døbt? Jeg tror, han var omkring 30. 30 år? Ja, det er jo ikke som barn, børn i dag. Nej. Men
når børn i dag bliver døbt, så er det jo faktisk også sådan, at når de har fået vand på sig, de går ikke helt ned under vandet. Så siger vi også, at så er de også Guds børn, ligesom Jesus var, da han kom op fra vandet. Og til barnedåb, der får man jo rigtig tit gaver. Ja. Jeg har engang hørt nogen sige, at livet, det er en gave. Fordi det er jo ikke noget, man selv kan tage. Det er noget, man får. Og så kan man sige tak. Det var klogt sagt. Tak. Tak. Det har jeg hørt nogen sige engang. Ja. Men der er jo også en historie i Bibelen. Kan du ikke huske den? Nå, ja. Med de små børn af Jesus. Der er en med nogle børn. Og den plejer man faktisk også at fortælle i kirken, når vi har dåb. Kan du huske den? Ja, fordi det er faktisk noget med, at Jesus han sidder en dag og slapper af. Sådan rigtig godt afslappet over et træ. Og så kommer der nogle kvinder med deres børn, og de vil hen til Jesus, fordi de vil gerne have, at Jesus han skal sige, at Gud gerne vil passe på deres børn. Fordi Jesus var jo noget specielt, også dengang. Men disciplerne, de står og siger, nej, kvinder og børn, hen til Jesus, det går ikke. Han sidder og slapper af. Det er han slet ikke tid til, sådan nogen som jer. Men Jesus, han hører dem. Og så siger han, nej, gode venner, det går ikke. I må aldrig forhindre de små børn i at komme til mig. Og derfor har vi barnedåb i dag. Og i historien, der tager Jesus børnene op, og han velsigner dem og siger, Gud, han skal nok passe på jer altid at være med jer. Og det er jo det samme, vi gør i dag. Ja. Så Jesus, han sagde altså, at han ville lige så gerne snakke med børnene, som han ville snakke med de voksne mænd. Jeg tror faktisk, nogle gange, så ville han hellere snakke med børnene. Ja. Han synes, at børnene, de var endnu mere værd, siger han nogle gange, okay, end alle de voksne. Ja. Så fandt vi altså ud af, hvad dagens hemmelige ting er, og hvor den var gemt. Og vi fandt også den hemmelige historie. Ja. Så mangler vi bare fader vor. Jamen, så lad os blive fader vor sammen. Ja. Fader vor, du som er i himlene, hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Det var alt for i dag. Kan I have det rigtig godt? Vi ses næste gang. Hej hej. Hej.